Hej. Er det dig, der er Dr. Eiffel? Ja, det er jeg. Er du Markus? Ja, det er jeg. Ja, jeg forventede også spørge, siden du sagde til det. Nej, jeg var ved at studere lidt om anatomi af mennesker. Ja? Men du sagde i telefonen, du har taget dope. Ja, det har jeg desværre. EPO. Det er svært. Jeg skal komme i fængsel for at tage det. Det vidste jeg ikke. Ja. Nå, men nu er jeg her, så kan jeg godt fortælle lidt om doping. Ja. EPO, grunden til, at man tager EPO, det er fordi, at man, når du lige har taget det ned, når du lige indtaget det, så producerer du flere røde blodlegemer. Og det gør, så du optager mere ilt til musklerne. Ja. Så du yder en bedre sportspræsentation. Ja. Og bivirkningerne ved det er, at du får større bryster, og du kan stoppe helt med at producere sædceller. Kan man? Ja. Og sådan du er stoppet med at tage doping. Ja. Nå. Så jeg var råd til at lade være med at tage det. Stop det. Ja. Okay, det vil jeg... Ja. Okay. Tak for hjælpen. Ja, også det.